Okay, nu optager jeg. Hej YouTuber, goddag. Nu skal vi se, at jeg ikke no-scoper. Okay, det er det. Fuld sensitivitet, det er the way we roll. Du skal slå no-clip frem. Hvordan har du fået W til at være... W er jo fremad. Nej, V, sagde jeg. Nå. Okay. Fuck, du wallhacker, du gør. Ja, jeg no-scopede. Nej, du skubbede, Jacob. Nej, jeg skubbede ikke. Du skubber. Jacob, lad nu være. Jeg har en video, der beviser, at jeg ikke skubber. Video er skrald. Du har redigeret videoen. Okay. Det var redigeret no-scope video. Ja, det har jeg gjort. Det har jeg lige gjort. Ja. Vil du gerne se den, eller hvad? Den er ret god fast. Det er sådan noget MLG no-scope. Let's move out. Wallhack. Jeg kan godt se dig derovre, Christer. Det var endda også no-scope, det der. Hold nu kæft. Det var det sgu da. Lad nu være, Jacob. Men jeg lader også være. Kan du ikke bare lade være, og så bare spille med no-scope? Jamen jeg spiller også no-scope. Jeg sender dig videoen bagefter. På hvad? På Messenger. Oh my god, man. No-scope sgu da. Nej. Det vil jeg gøre. Nej. Jo. Når jeg siger nej, så nej. Jo. Nej. Joho. Nej. Joho. Nej, for helvede. Okay, fint nok. Men jeg no-scoper stadig. Alright, gentlemen, this is it. Så nu skal du se her, det fantastiske no-scope. Hvor er du henne? Ej, det gider jeg ikke se på det der. Puh! Ja, det var bare... Kan vi godt dræbe sig selv, hvad der? Prøv lige så stille. Ej, prøv, Jacob. Hvor skal no-clip bare lige pludselig ud i det blå? Okay. Jeg gør det lige. Slå det til igen. Nej, men så prøv at slå det til, så du dør. Jeg står endnu klip på. Okay, skal du se bevismaterialet? Okay, vi ses.